dejlig følelse op i hjørnet. Det var en fantastisk kamp. Det var fedt at kunne stille op mod Brøndby i dag, og så også give dem lidt kamp til stregen. Selvom vi brænder nogle chancer, så er det vel under, at pigerne vil score et mål. Det er rigtig flot, når man tænker på, hvordan det gik efter. Stort tillykke til pigerne.